Hadi Iqbal Farouk. Kiyam is smiling. Hvad så, Iqbal? Har du lektier? Det gør alle to, onkel. Mig? Er der ikke en regel om, at man ikke må komme op 2 dage i træk? Ikke mig, bekendt. Kom kun nærmere. Hvis du synes, han er cool. Slipper du op om byen. Nordens største parkeringshus skal sgu da for fanden ligge midt i København. Vi får fat i den bombe der. Vi placerer bomben midt i Tivoli. Knock out, man. De berømte farugbrødre. Hvad? Det sprængstof, I har opfundet. Det virker meget interessant. Jeg tror, I selv I kan bestikke alt med vingummi. Hvis vi kidnapper ham med brillerne, så kan det være, at ham den store, han falder til ro. De sagde, at vi kidnapper ham med brillerne. Jeg har ham med brillerne. Shit. Hvor du er blevet stor. Og en lige måde. Ah, du er bad boy. Jeg kommer og drager dig op nu. Hey, skunder. Tænker du kunne vide det? Nej, jeg bor som hjemme her. Men det er jo dronningen. Ja. Måske jeg besøger hende. Der er et anspændt forhold imellem dig og din far, ikke vel? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Overhovedet. Jeg har altid været en god far. Mm. Okay. Der er helt oppe i hatten. Iqbal og den hemmelige opskrift. I biografen fra den 17. december. Du sagde det ikke på nogen badeferie.